I den her video kan vi opgradere picklings bare ved at trade med dem. Og det kunne være virkelig fedt, hvis du gad at ramme subscribe-knappen inden 2 sekunder. Vi har lige tilføjet nyt merch til vores kæmpe samling, og den her gang der er det badge-trøjer, så skynd jer at få dem, der er link i beskrivelsen. Det er faktisk ret vildt. Altså, vi kan opgradere picklings kun ved at trade med dem. Så vi skal egentlig bare have virkelig meget guld. Det er noget med, at de starter med at være dirt eller sten, og så går de videre op til guld og iron og diamond, og så måske også netherite. Og jeg tænker ikke, at der er nogen her, der har lyst til at sidde og se på mig skaffe alle de helt normale ting. Så det har jeg faktisk lige skaffet, og nu er vi faktisk allerede ved at være klar til at smutte til nether. Fordi det er jo der, det sjove sker. Vi skal bare lige have smeltet det guld, jeg lige har fået, og så kan vi jo lave en portal imens. Sådan der. Så har vi en portal. Okay, det var ikke mening. I må undskylde, kyllinger. For geder. Alt det, der må blive krise, det må I meget undskylde. Okay, vi har lige nu fået 9 guld, ikke? Og det er fint nok, så vi smutter bare til nether. Og nu skal vi egentlig bare kun kigge efter picklings. Og det er ikke de helt normale picklings. Det kan være... Der! Okay, der er nogle af dem, der er helt normale. De her, de ser helt normale ud. Oh nej! Stone pickling! Dirt pickling! Okay! Oh nej, nu er der også et ghast. Ghast, du skal smutte. Før jeg trader med nogen, så skal det her ghast rigtig meget smutte. First try! Okay, first try. Okay, men jeg tænker nu, at vi lægger den her. Og så, hvor er der en pickling? Jeg kom til at dræbe en pickling før. Det synes jeg ikke, vi snakker om. Men der burde være en pickling tilbage. Okay, vi lige sætte det her over. Så tror jeg, den er der. Okay, så hvis du lige kommer herop. Ja, der er guld herop. Og det er en stone pickling. Og så når man har traded, jeg tror det er 10 gange. Når man har traded 10 gange med en pickling, så bliver den opgraderet til det næste level. Og der er også en, der hedder en dirt pickling. Jeg kom til at dræbe dirt pickling, så det snakker vi ikke om. Men... Det er jo så nummer 1, så heldigvis så spawner der altså en stone pickling her. Så når vi har traded 10 gange med den her stone pickling, så bliver den altså, eller ja, så bliver det til en, jeg ved faktisk ikke, hvad det næste er, men det finder vi nok ud af. Bum, der. Jeg ved ikke, havde jeg 10 stykker guld, fordi så skal den bare trade de 6 næste. Og se, den giver mig stone ting. Den giver mig en dispenser, cobblestone slab. Den gav mig faktisk en ovn mere. Så der er, det er ikke en ovn. Sådan der. Så der er alle mulige ting. Den gav mig bones. Gav den mig bones? Jeg ved faktisk ikke, om den gav mig bones. Vi kan lige tjekke her. Den giver mig alle mulige... Eller den har alle mulige stone ting, ikke? Men... Vi vil jo selvfølgelig gerne have den videre end stone. Så hvis du bare lige står der og bliver ved med at trade, så tænker jeg lige, vi smutter over, og vi skal have noget mere guld. Hvad har du? En brewing stand? What? Den er ikke mere. Den er stadig en stone. Den er stadig stone. Det må du undskylde. Har jeg samlet nogle af dens ting op, måske? Her, værsgo. Tag lidt mere af det her. Jeg ved, for jeg har måske kommet til at samle nogle af dens ting op, fordi det er nogen bare ikke lavet om endnu. Men vi kan lige hurtigt gøre sådan her. 7 styks her, og 10 styks mere. Se! A nearby stone pickling er blevet opgraderet til en guld pickling. Nu er det en guld pickling. Okay, den droppede en guld pickaxe. Okay. Ved du hvad, vi smider bare det hele ned. Vi smider bare det hele ned, og så skal vi lige hurtigt prøve at se her. Hvad? Golden carrot! Okay, det er jo virkelig godt. Okay, den er mega god, den her guld pickling. Eller gold pickling. Jeg tænker faktisk, at vi skal prøve at se, om vi kan finde et bastion rundt omkring her. Det ville være lidt sindssygt, hvis vi kunne finde sådan et, fordi så ville de her jo blive opgraderet virkelig meget. Er der mere godt her? Prøv at tænke, hvis vi havde sådan, altså en netherite pickaxe. Nej, what? En netherite pickling. Det ville være lidt OP, og vi får også snart en diamond. Eller i hvert fald, jeg ved ikke, hvad der kommer efter guld. Gætter på, det måske så er jern. Ja! En guld pickling er blevet opgraderet til en iron pickling. Okay. En trident? Det er da vildt. Det er da... Okay, jeg tør ikke at bruge den, den her kan mærke. Okay, der ligger nogle forskellige ting dernede. Vi har lige lidt mere guld her. Der er ikke så meget guld i nether lige nu, så vi skal faktisk finde et bastion. Det kunne være lidt fedt. Men, hvad har vi fået? Lure 1. Piercing 1. Yes, diamond pickling. Come on, diamond pickling. Giv mig noget godt. En bog. Vi har fyldt vores inventory. Feather falling 1. Okay, der er længere en jukebox, det giver mening. Kan jeg få noget diamond gear? Diamond pickling. Det kunne være lidt fedt, hvis jeg kunne få noget diamond gear. Lapis. Vi har ikke med guld. Vi har ikke med guld. Okay, vi bliver næsten nødt til... Det er en diamond pickling dog. Hvad? Mending. Vi har fået mending. Quick charge, ellers mange tak. Og så er der iron bars. Der er et eller andet dernede. Nej, du skal ikke med op. Du bliver der. Og infinity. Vi har fået infinity. Okay, det her det er jo virkelig godt. Yes, det var ikke engang særlig langt væk. Det var faktisk ikke engang særlig langt væk, det her. Det var virkelig heldigt. Okay, ved du hvad? Jeg tænker, at vi gør sådan her, og så skal vi altså bare op til det her bastion her. Så skal vi have så meget guld. Og så skal vi altså bare... På med den der guldhjelm. Jeg er så bange. Og jeg har så mange dårlige minder med det her sted her. Eller altså sådan med det her slags bastion, fordi det er altid her, jeg kommer til at dø. Jeg ved ikke hvorfor, vel? Men jeg dør virkelig tit
på det her bastion her. Men der er guld lige deroppe, ikke? Så hvis man bare lige laver sådan en lille vej op. Hej. Åh, oh, de er stadig sure. Og jeg hader dem der. Jeg hader de der. De er så irriterende. Og jeg tror ikke, de er noget. De er ikke en eller anden form for, for dirt pickling eller et eller andet. Så hvis jeg lige hurtigt gør sådan her, kan den ramme mig herfra? Det tror jeg ikke, den kan. Nej, det kan du ikke. Jamen, så tror jeg bare lige, at jeg dræber dig hurtigt. Og så skynder vi os til den her. Yes. Over på den anden side. Ha. Okay, det ser godt ud. Det ser godt ud. Hvad er I? Jeg ved ikke, om de er nogen form for et eller andet. De er bare normale picklings. Okay, vi skal måske finde nogen, der spawner ude for et bastion. Men til gengæld, så er der det der dernede. Og der er rigtig meget guld dernede. Så det er egentlig bare med at komme derned. Der er faktisk også, der er også nogle kister rundt omkring. Vi har en trident, ikke? Så hvis vi lige hurtigt skub. Ja, så ligger den der. Det er lidt ubrugeligt. Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre? Der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre. Okay, ved du hvad? Vi tager hoppet. Vi tager hoppet. Ja. Hej med jer. Stille og roligt. Stille og roligt nedad. Come on. Boop. Okay, den er død. Den er død. Det er godt, det her. Det er rigtig godt, det her. Vi ejer det her sted indtil videre. Og der er selvfølgelig den der magma spawner dernede, som jeg meget gerne også lige vil have dræbt. Hvor er den henne? Den er der. Der er en spawner derovre. Og det er meget mærkeligt, at de findes. Jeg bliver lige overrasket hver gang, føler jeg. Okay, den der skal lige... Den skal lige... Come on! Kom nu! Yes, den er væk! Den er væk! Okay, så vi skal bare ned her. Og håbe på, at der ikke er nogen, der dræber os. Det er meget smart, for hver gang den er hopper, ikke, så kan jeg lige nå at slå den. Det er faktisk virkelig godt. Der er dog sådan en brute dernede, og det er ikke super fedt. Men hvor er min trident? Min trident! Hvor er den henne? Hallo? Har jeg fået den tilbage? Nej, hvor er min trident? Jeg kaster da en trident, gør jeg ikke? Okay, ved du hvad? Jeg tror snart, den er den død. Vi skal også snart... Kom nu, kom nu! Okay, den brænder. Ja, vi skal have alt guld. Vi skal have alt guld. Kommer der ting efter mig? Det ved jeg ikke, om der gør. Vi skynder os bare at tage. Nej. Nej, I skal smutte langt væk. Jeg skal ikke have noget med jer at gøre. Jeg skal have guld nok til at få min netherite pickling. Jeg fortjener en netherite pickling. Prøv at se, den der kiste der, ikke? Den er vild OP. Det er åbenbart vigtigere at dræbe de her ting her, end det er. Og, okay, de der... Oh, jeg troede ikke, de små kunne ramme mig. Og det er kun, når det er slimes. Åbenbart. Okay, nether er nederen. Nether er officielt rigtig nederen, men lad os prøve at åbne den her kiste. Smite it. Ja. Noget jern, noget ancient debris, noget netherite, og ja, ved du hvad. Det her, det er faktisk meget godt. Vi har fået et smite it. Jeg føler næsten stadig, vores iron pickaxe er bedre end det her. Så, eller vores iron axe. Så ved du hvad, jeg tænker, vi har fået 25 guldbloks. Vi skal altså bare ud og finde nogle picklings. Er du en, se alle picklings, der er her, det er bare sådan nogle normale picklings. Prøv lige at se her, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet en dirt pickling. Jeg har fundet en gold pickling. Og der var også en mere. Der er også en mere. Hvad er du for en? Hvad er du? Du er en gold pickling. Oh. Nej, hvor godt. Vi har fundet virkelig mange gode. Åh, vi har meget guld. Kom on. Vi skal sådan der. Okay, hvis vi lige kan, få den her ned. Nej. Du ikke. Vi er ikke venner. Os to. Vi er overhovedet ikke venner. Okay, hvis jeg kan få luret den her. Hvor den så end er. Den er smuttet derovre. Der. Gold pickling. Hvis jeg kan få luret dig. Længere den her vej, fordi de andre, de er faktisk, den der vej. Nej, babyerne, de må meget gerne smutte, faktisk. Den vej. Come on. Du er sur nu. Ved du hvad, så får du det bare her, ikke? Altså, det er også okay. Så tænker jeg bare, at vi blokker den inde lige her. Kaster måske noget mere til den. Det er som om, at de der er picklings, de er lidt dumme. De går ikke efter guld, og man skal sådan presse det i hånden på dem, før de overhovedet gider tage det. Det er en smule nederen. Okay, jeg har fanget den. Jeg har fanget den nu. Den er der. Og babyen, den skal rigtig meget dø. Jeg hader babyerne. Babyer, jeg kan ikke lide jer. Den her står nu og trader med alt muligt. Den er jo guld. Så den bliver ved med at give guldting. Og det gør du bare. Du har fået en stack guld. Så det tror jeg er rigtig godt. Så skal vi bare håbe på, at den ikke despawner. Og så skal vi finde de andre. Er det jer? Er det jer? Eller er de... Åh, det er stone. Det er noget andet. Der er flere picklings. Okay. Hej med jer. Dør der guld? Okay. Gider I at gå efter guld? Jo, ja, det gider de godt. Det gider de godt. Så skal I bare den her vej. Så er det bare den her vej. Den kastede en hjelm, og nu står de begge to bare og kigger på den. Er det en flot hjelm, eller hvad sker der? Er det sådan en Gucci-hjelm? Hvad er der specielt ved den hjelm? Okay, nu siger vi tak til hjelm. Videre. Guld. Guld. Okay, det er som om, at nu de er gået i stå. Hallo? Okay, de gider godt at tage det, hvis de er oven i det. Ved du hvad, så har vi bare to båse, ikke? Vi har to båse. Hallo, der er ting lige der. Come on. Bare lad det ske. Bare kom lige herind. Du skal bare lige møde dig ind i den her boks her. Kunne det være super fedt, hvis du gad det? Det kunne være super fedt. Sådan der. Nu er de begge to herinde. Så tænker jeg, at vi kaster lidt ting til dem. Og vi har noget dødt her. Jeg ved ikke helt, hvis vi lige skynder os. Og, åh nej. Sådan der. Gør det hele lidt mindre.
Okay, nu er de også en lille rum der, ikke? Og den ene er dirt, det er det dårligste. Den smider mig sådan wood ting og sådan noget. Det er virkelig skrald. Hvis vi kigger til den anden. Oh! Diamond! Den er spawnet naturligt, fordi det er vores normale. Og den er også diamond. Men det står ikke i chatten, at den er... Der er en diamond block! Der er en diamond block! Den er smidt en diamond block! Okay, vi skal have en eller anden måde at samle tingene op for den. Sådan der. Vi skal have en eller anden måde at samle alle de gode ting. Ja, og det er en diamond pickling, og den må du bare gerne også gøre. 36 guld. 2 clocks. Okay, vi skal have alt det gode. Alt det gode skal vi have. Depstrider 1. Iron hjelm, ellers tak. Channeling, Lock of the Sea, Diamond Hoe. Mending, ja tak. Okay, nu prøver vi bare at se her. Okay, jeg tror lidt, jeg er i gang med Flame. Okay, så de her to, de hygger bare. Eller de alle sammen hygger bare. En iron økse. En iron økse. Nej, jeg mener diamond økse. Okay, okay. I fortsætter bare med at tage noget guld. Begge to, I må gerne tage det samme. Kan du nå? Ja, du kan nå det. Okay, den kan nå guld. Det er rigtig godt. Og ved du hvad, så bokser der lige ind med de her jukeboxes. Sådan. Ved du hvad? Det er det perfekt. De der står bare hygger. Diamonds. Okay, vi har fået diamond nu. Vi har fået en diamond nu. Okay, det her, det er jo vildt godt. Og hvordan går det hernede? Hvordan går det her? Du blev til stone, du blev til iron. Okay, så de er begge to gået en op. Den ene var en stone, og den anden var en dirt, og nu er de begge to gået en helt op. Fair nok. Jamen, I hygger bare der. Vi har fået en diamond block. Og det er jo virkelig godt det her. Så hvis vi lige hurtigt... Åh, oh, nu er der en... okay, det er fordi en nearby, det vil sige, at det er en, der er tæt på. Og vi var åbenbart ikke helt tæt på, da de blev lavet om. De andre der, så man skal åbenbart være lidt tættere på. Men ved du hvad? Smite it. Åh, oh, en iron pickling blev lavet om til en diamond pickling. Sådan der, det vil jo sige, at de her... En af de her må da være blevet om til en netherite pickling. For det er jo den bedste form for pickling. Come on, netherite pickling, please. Diamond pickling, netherite pickling. Prøv at se alt givet, prøv at se alt givet. Vent, jeg skal have alt det der giver, okay, hvordan gør vi det her? Vi smider det her væk. Unbreaking 2, det er faktisk ikke dumt. Og den der har vi allerede, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Hvad kan vi smide? Efficiency 4. Og så diamond hjelm. Jeg ved ikke engang, om vi har lyst. Netherite hoe, ja, du ved. Ikke det bedste, Sweeping S3, Unbreaking 3. Vi smider den der Unbreaking 2. Vi har fået rigtig mange netherite hoes. Okay, men er der mere end det? Det tror jeg næsten ikke der. Åh, oh, har jeg ikke med guld? Det kan vi ikke have. Jeg kommer til at tage jeres guld. Det må være meget undskyld. Hvad er du for en? Du er en guld en. Keder det ikke? Men du er en guld. Og det kan jeg simpelthen... ikke bruge til noget. Hvad er du? Du er en stone. Jeg kan ikke bruge... Jeg har dårlige picklings til noget. Jeg skal bruge de gode. Jeg har fået lidt netherite. Jeg har selvfølgelig den her hjelm her, ikke? Men jeg tager ikke den på, fordi så bliver vi angrebet over det hele. Ja tak. Hvordan kan vi det her? Der. Netherite. Netherite ting. Hvad er du for en? Du er også blevet til netherite. Og der er også enderpearls. Okay, der er også enderpearls, så den kan godt smide. Jeg tænkte også lige, hvornår smider de her så nogensinde enderpearls? Fordi, altså, det var der ikke nogen, der gjorde i lang tid. Men åbenbart, så skal de være en netherite. Okay, den er netherite, den er iron. Du har ikke mere guld. Det gør mig ondt. Der er mere guld her. Okay, der ligger nogen. Der ligger en netherite chestplate. Der ligger en netherite chestplate. Knockback. Guld. Guld, come on. Bare lad det ske. Mending, dem har vi nok af. Projectile protection. Trident, ellers tak. Dem her har vi. Kom nu. Okay, vi kan godt beholde den her. Der. Netherite, og så en enderpearl. Vi samler lige alt op. Er der andet godt? Jeg tror faktisk bare, det var det. Hvis vi gør sådan her. Bum. I hygger. Jeg samlede nogle netherite leggings op også. Prøv lige at se, hvordan vi ser ud. Vi har faktisk også en diamond en her, ikke? Og I to, I må have givet alt det bedste, der findes. Altså, det er jo helt vildt. Okay, hvis vi lige hopper ned her. 5. Netherite svær. Vi gør sådan her. Væk med alt det her. Netherite skoene. Infinity. Featherfond. Vi har Infinity. Impaling. Obsidian. En netherite skål. Bottle of enchanting. Okay, vi har jo det, vi skal bruge. Projectile. Netherite ingots. What? Pickaxe. Ja. Fire protection. Og skoene. Vi mangler faktisk kun en hjelm. Og så er vi der. Og der er et enchantment table. Og en anvil. Og et god apple. Der er et god apple. Hvordan gør vi det her? 28. Nu har jeg stjålet alle jeres ting. Det ved jeg godt. Og en champion table, ja. Jeg ved ikke engang, hvad vi skal smide. Altså, sharpness 5. Der er et godt apple. Der er et godt apple lige der. Quick charge. Silk touch. Protection 4. Okay, og anvilden er der. Flame. Infinity soul speed. Okay. Og så har vi den der. Vi har jo det helt. Jeg ved ikke, hvad vi mere skal bruge. Jeg ved helt. Okay, der er heller, vi har ikke med guld. Jo, vi har 28 guld mere. Okay, I kan godt lige få en stack guld der. Værsgo. Altså, hvad skal vi med at bruge? Vi skal måske bruge en hjelm, men det er også det eneste, ikke? Prøv lige at se, hvad vi nu kan lave. Okay, vi kan i hvert fald sige, den her, sharpness. Okay, sådan der, vi kan godt nu. Sharpness 5, og så skal vi også have efficiency 4. Ja. Protection 4.
Mending Infinity Flame. Mending Protection 4. Okay, vi tager de her to ting her. Vi tager den her. Protection 4. Vi tager den her. Protection 4. Vi tager vores sko. Og siger Feather Falling 3. Mending. Der er ikke engang noget af det, vi skal have mending på, føler jeg. Altså, mending, det er OP, ikke? Men, okay, en boom mangler vi lidt. Og det er sjovt, hvordan... Vi har kun 5 ender på os. Vi har faktisk kun 5 ender på os. Altså, jeg mener... Gold pickling. Hvordan får vi overhovedet flere ender på os? Jeg synes godt nok, det går langsomt med de der ender på trades der. Det er faktisk noget af det, der går sådan langsomst. Åh, der ligger nogen dernede. Whoop. 15. Okay. Det hjælper en del. Prøv at se. Looting 3. Nej. Nej. Okay. Vi skal bruge 7 levels, tror jeg. 7 levels, sådan der. Og så siger vi looting. Looting. Hvor var looting? Der. Looting 3. Come on. Ud og have en boo med infinity og med flame. Dog ikke med power, faktisk. Og det er selvfølgelig lidt uheldigt. Men jeg skal helt klart lige prøve noget. Hvis vi lige hurtigt laver den her. Sådan her. Boon er her. Anvilden er her. Og så tænker jeg, at vi siger vores boo. Infinity. Og dammit. Men ved du hvad, det er lige meget, for vi har de her XP bottles her. Så vi siger infinity. Ja tak. Og vi skal også have flame på. Vi vil gerne have flame. Flame, ja tak. Ja tak. Og vi har faktisk ikke andet end det. Så nu skal vi bare lige se, hvordan den her totalt bliver dræbt. Totalt bliver dræbt. Det er, der er intet problem her. Og vi er faktisk lige smuttet til Nether igen. Og det er kun fordi, at vi skal selvfølgelig have Blaze Rods. Og så vil jeg lige teste den her Looting 3 Sharpness 5. Er vi klar? Hui! Hui! Come on. Og prøv at se, vi dør. Vi kan ikke dø. Vi har, altså... Det går ret godt det her, Lad os prøve at se her. Vi har dræbt hvad? 2 blazers, eller 2 blazes nu. 3 og 4 blazes. 9 for 4. Okay, det er OP. Vi har fået over 2 per. Så vi har faktisk allerede nok blazers. Så det var det, vi ses. Men ved du hvad, jeg tænker egentlig bare, at vi tager hoppet her, og så tænker jeg, at vi spiser et godt apple. Bare lige for at være på den sikre side, og så lad os lige se, hvor vi lander. Vi lander selvfølgelig i lava. Altså, jeg holder spacebaren inde lige nu. Okay, der kommer lava der. Jeg troede lige, jeg vidste ikke, hvor jeg var. Men vi er midt i en lavasø, så vi kan jo faktisk... Vi kan jo faktisk prøve at se, om vi kan smutte over på bredden. Vi er over på en bred. Hej med dig. Vi slår på den. Vi er fuldstændig ligeglade. Vi kan ikke dø. Kom her. Slå mig. Nå. Ups. Det var ikke meningen på den måde, vel? Men jeg prøver at se her. Vi kan jo ikke dø. Kom her. Bare slå. Ej, I slår bare løs. Ej, det er fint nok. I slår bare løs. Ja, ved du hvad? Vi er udødelige. Og så kan vi selvfølgelig lige slå lidt på dem en gang imellem, og så bliver de rigtig sur på mig. Men vi smadrer dem jo alligevel. Men i hvert fald, ved du hvad, så tror jeg bare, at det bliver alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I nød den. Hvis I gør, må jeg altså meget gerne smide et like og subscribe. Come on, til min kanal. Og jeg kan ikke, okay, det er meget svært at dræbe den her IF5, men i hvert fald så håber jeg, at I nød videoen. Og så ses vi bare til næste video. Ej.